Ja, vi har et projekt med en meget speciel fugl på Borges Hede, der hedder en vendehals. Vendehals, det er en spættefugl. Den har to tæer, der vender fremad, og to tæer, der vender bagud, ligesom de andre spætter. Men det, der er særligt for vendehalsen, det er, at den lever udelukkende af myrer. Ikke røde skovmyrer, men sådan nogle bitte små, sorte havemyrer. Og det er næsten 100% dens føde. En anden ting, der er specielt for vendehalsen, det er, at den er en trækfugl. Og den trækker sig væk fra Danmark, og det er jo naturligt nok, når den lever af myrer. Så er der ingen mad om vinteren. Så den tager turen fra Danmark og sydover. Og i bøgerne står der, at den overvintrer i Afrika. Og det gør den sikkert også, men vi ved det reelt ikke. Fordi der er aldrig nogensinde fanget en ringmærket vendehals, hverken fra Danmark eller resten af Europa i Afrika. Så vi tror, den overvintrer i Afrika, fordi man finder vendehalse dernede i vinterperioden, men beviset det mangler. Så det håber jeg at finde, det bevis. Og derfor har vi kører et ringmærkningsprojekt på Borges Hede efter aftale med forsvaret, sådan at vi kan ringmærke unger i redekasser og så håbe på, at de bliver genmeldt et sted i Afrika. Og det projekt med at sætte redekasser op på Borges Hede til vendehals, det har stået på siden 1970. Så det er så 44 år, det har kørt. Og det sjove er for mig, at det var min gamle biologilærer i folkeskolen, der faktisk startede med at få lov til at sætte de her redekasser op. Naturligt så yngler de huletræer, men de udmejsler ikke selv deres redekammer, som alle de andre spætter, vi har i Danmark, de gør. Det har den alt for spinkelt næb til. Så den benytter sig af enten gamle spættehuller eller naturlige huleheder i træer. Men de her vendehalse, dem ringmærker vi så. Det er noget, man skal have lov til fra Zoologisk Museum på Københavns Universitet, for at få lov at ringmærke dem, og det har jeg så fået lov til. Siden 2005, så har jeg ringmærket en 470 vendehalse på Borges Hede. Og så er det spændende jo at se, om der er en, der finder sådan en fugl, man har sat ring om. Og selvom jeg har ringmærket de der knap 500 fugle, så har jeg ikke fået nogen tilbagemeldinger endnu. Og der skal selvfølgelig rigtig meget held til sådan en lille brun solsort-stor fugl, som flyver til Afrika. Det er sandsynligheden ikke ret stor for, at den bliver fundet dernede, og at ringen bliver returneret. Men håbet, det har jeg stadigvæk. Det sjove er så, at de her fugle, jeg selv har mærket, der har jeg både i år og så sidste år faktisk fanget nogen igen, som har været i Afrika og kommet tilbage og har lagt æg i en kasse. Så jeg har fanget både nogle gamle fugle, jeg har mærket, men også nogle unge fugle, som er kommet tilbage og har slået sig ned i en kasse nogle få hundrede meter fra, hvor den er født. Så beviset, at vendehalsene vender tilbage til det område, hvor de er født, det har vi i alle fald nu fra Borges Hede og dermed fra Danmark. Det stod jo også i bøgerne, at det gør det, men nu ved vi det i hvert fald, at det sker også her i landet. Så på Borges Hede, der har vi altså en bestand af vendehalse, som er helt unik i Danmark. Der er ingen andre steder, hvor vi har en bestand, der er blevet overvåget siden 1970'erne. Så på den måde er den tidsserie, vi har her, altså helt enestående. Og det, der gør, at Borges Hede er et rigtig godt sted for vendehalse, det er, at det er et sted, hvor der ikke bliver lavet forskelig skovdrift. Træerne får lov til at vælte og gå ud og rådne. Og så er det et meget næringsfattigt område, og det betyder, at der er mange myrer, og den jo bliver brugt flittigt af forsvaret også, og så er der mange sådan sandede områder, hvor kampvognene kører, og det betyder, at det er let for vendehalsen at se myrerne. Så det er et godt område at være vendehals i på Borges Hede.
Udover vores vendehalsprojekt, så er det klart, når vi besøger området, jamen så tæller vi faktisk også en lang række af de truede og sjældne ynglefugle, som også er på bordsiden ud over vendehals. Der er en lang række, og det har vi en aftale med forsvaret om, at vi tæller de her arter, og så stiller vi selvfølgelig oplysninger til rådighed for hvem der ellers måtte have interesse for det. Så det er helt afgørende for, at vi kan have en opdateret viden om, hvilke ynglefugle der er på bordsiden. Det er, at vi har en aftale med forsvaret om, at vi kan komme ind på de tidspunkter, hvor vi skal tælle fuglene. Og det er jo typisk i maj og juni måned, hvor yngletiden er på sit højeste.